skal vi fertilizer. Altså skal vi gøde. Man må lige vente til kultivatoren er færdig. Nej, så tror jeg, man skal pløje og så kultivere. Og så gøde en enkelt gang. Og så så. Og så gøde igen. Nej, det er jo helt forkert. Du skal jo bredere. Jeg skal køre en tur med toget rundt og kigge. Nordpå. Dernede. Ja, det er noget, man kan sælge derop. Ej, det er Railroad Silo East. Biogas. Og der er den der Mark 12. Koster 400.000. 500.000. Så den er ikke sådan så langt væk. 300.000. Nå, nu er der nogen, der ringer. Og lige pause. Jeg tror, det er børn, der render rundt. Så må lige slukke kameraet.